Her, der står Henrik Abel. Han er opvarmer og ved at klare sit job. Bare kør på. Her står trioen. Dem, og de er ved at varme stemmerne op. Og her er vores danser Tore. Han er ved at varme op på en meget bogstavelig måde her. Og du kan roligt glæde dig til at se resultatet af den her opvarmning. For det bliver et fantastisk show i aften. Det er anden delfinale i Scenen er din. Det er lige om lidt her på TV2. Du skal være velkommen. Vær med til en festlig og romantisk fredag. Med spændende delfinale i Scenen er din. Dorte, Elsebeth og Mette, de står til daglig bag hver sit kateter og underviser på hver sin skole. Og når der så skal være fest, så forkorter de sig til dem, og så tager de ud og spiller. De tre lærerinders allerstørste fans, det er såmænd deres elever. Det var fantastisk at komme op ad trappen, og så kunne vi mærkede stemningen med det samme, og taget var jo helt væk. Så vi var mere end klar, da vi stod der og kunne mærke, at alle folk klappede og jublede, så vi var så tændte, da vi kom ind. Altså, vi har fået meget positiv respons selvfølgelig hjemme på skolerne, og især alle eleverne, vores egne klasser, er jo virkelig stolte og har bakket os fuldt op hele vejen igennem. Så på den måde er vi blevet en lille stjerne lige den uge, der gik efter. Den her gang har vi valgt et nummer, som har en lidt anden stil. Vi har valgt en anden genre. Vi vil gerne vise folk, at vi kan noget andet end disco. Så vi har valgt et nummer, som ikke har så meget tempo, men til gengæld har det masser af sjæl. Altså, mindre tempo, men med masser af sjæl. Her kommer dem. Her kommer de med. Stranded! Fantastisk at være strandet her. Det er da ikke så tosset. Det er jo fantastisk. Det er da godt, og det er godt, vi alle sammen er strandet her i aften. Claus, var det ikke bare en ønskeskolelærer at have? Jamen, jeg sidder og bare smiler, og jeg synes, det er fantastisk, at der i den danske folkeskole er sådan nogle lærere som jer, som er så modige, og som er så glade og kreative, og har lyst til at dele det med alle os andre. Og så synes jeg, I er skønne, luse, lækre i det. Så
med en stor kærlig hilsen fra København til Fyn, så en 5'er herfra. Tak for det, Claus. Kom med en god start, ikke? Etta. Jeg synes, jeres stemmer klinger så utrolig godt sammen. Det passer så godt sammen. Jeres harmoni er så pragtfuld. Og også den måde, I optræder på. Altså, et stort femtal af mig. Halvvejs så top. Peter! Ja, I virker professionelle, og I virker som om I har det skægt, men I har også en stor respekt for det, I laver, og det virker meget, meget gennemarbejdet, og det mærker vi hernede, og det er jo super. I får et 4-tal af mig. Tak for det, Peter. Så er det jo Mads. Ja, jamen, fordi det er jo super smooth. Det er det. Jamen, det er flabet uden at være for flabet. Det er sexet uden at være... Altså, det balancerer på den helt rigtige side af stregen i virkeligheden. Så hvad det hedder... Så 4 vil jeg... Jo, 4. Tak for det, Mads. I fik så fra dommerne 18 point. Men, seerne, deres point, alle seernes point, har I jo til gode, og dem får I til sidst i programmet. Og indtil da, så får I et godt håndtryk, og så får I et stort bifald. Vi ses lige om et øjeblik. Dem fra Odense! Nu kan du give point til Wolf Duo og Dem. Du kan give mellem 1 og 5 point. Hvor 5 er for en præstation i særklasse. Giv Wolf Duo point. Send en sms med VOL og det antal point, de skal have, til 1234. Giv Dem point. Send en sms med DEM og det antal point, de skal have, til 1234. Du kan give point gennem hele udsendelsen. Alle aftens deltagere, de har selvfølgelig talentet til at gå videre til finalen. Men der er desværre kun plads til 1 i hver kategori. Det var drengene mod pigerne i voksensang. Velkommen tilbage, alle sammen. Wolf Duo og Dem fra Odense. Se, Wolf Duo, I fik jo af dommerne 20 point, og Dem, I fik 18 point. Lad os nu se, hvordan seerne har stemt på jer. Vi starter med Wolf Duo, og I fik af seerne 19 point. Og Dem, I fik af seerne 17 point. Og det vil sige, at Wolf Duo går i finalen. Tillykke med det. Fantastiske sejr. Tak for det. Tusind tak. Dem fra Odense. Tusind tak. Tak for det. Hej. Tillykke til jer. Tak.